det her forsøg, som hedder heptans reaktion med dibroen, starte med at fortælle om formålet, som er at vise, at heptan under visse betingelser kan reagere med broen, og så vil vi også identificere et af de her reaktionsprodukter, som kommer længere hen i forsøget. Ikke? Nu vil jeg starte med at fortælle lidt om udførelsen, og hvilke stoffer vi har brugt i stedet dig og sådan noget. Ikke? Og her har vi så brugt dibroen, som hedder BR2, sølvnitrat, som hedder AgNO3, og heptan, som hedder C7H16. Yes. Vi har henholdsvis de her to reagensglas 1 og 2. Tegne her. Her tilføjer vi så 5 dråber dibroen og 10 dråber heptan. Uden at ryste, ikke? Så går vi videre, og så observerer vi så, at der er dannet så de her 2 faser, som vi ser. Og så ser vi, at da den her dibroen, den har en lidt mere gullig farve, så ser vi, at den har blandet sig med vandfasen, hvilket så også gør, at den nederste fase, den bliver gul. Og som sagt er der 2 faser, observerer vi. Observerer vi, at heptan, den ligger så øverst. Og så har vi den her vandfase, som ligger så nederst. Og vi ved, at heptan ligger så øverst, fordi den har en lavere densitet end vand. Og vi ved også, at heptanfasen, den er upolær, og vandfasen, den er polær. Og så går vi videre, så ryster vi dem. Yes. Og så ser vi så, at i begge reagensglas, der er sket det her fasebytning, hvis man kan sige det. Altså dibroen, den er gået op i heptan. Så nu er det den øverste fase, der er blevet farvet. Og det skyldes, at dibroen, det er upolær, og som sagt var vand polær, og heptan var også upolær, så derfor vil dibroen jo hellere over i heptanfasen, fordi at polær går med polær, upolær går med upolær. Ja. Videre hen, så sætter vi reagensglas 1. Det skal i mørke. Og reagensglas 2, det kommer i lys. Yes. Og så går der noget tid, og så observerer vi, at i reagensglas 2 og reagensglas 1, i reagensglas 1, der observerer vi, at der ikke er sket noget. Der skal ikke ske nogen reaktion, så det glemmer man lidt. Og i reagensglas 2, der observerer vi, at farven, der var i heptanfasen, den er væk. Som Freja sagde før, så har heptanen mistet sin farve, når der bliver tilføjet lys til det reagensglas. Og det gør det, fordi at heptan, det er en alkan, og alkaner kan lave 2 slags reaktioner. Den kan lave forbrænding, og den kan lave substitutionsreaktion. Men vi ved, at det ikke er en forbrænding, fordi at der er etioxidin til stede, og ellers vil det også have gået i brand. Så vi vil gå ud fra, at det er en substitutionsreaktion. Og alkaner, de er reaktionstræge, så de vil ikke så godt reagere med andre stoffer, bortset fra klor og dibroen. Og i det her tilfælde er det jo så dibroenhydroer. Og hvis vi tager vores substitutionsreaktioner for vores produkter, så vi har vores dibroen, som går sammen med vores heptan. Og når der bliver tilføjet lys, og det skal der i en substitutionsreaktion, for at det kan sætte radikaldannelsen i gang af vores dibroen, så bliver der dannet som I kan se her, så et af vores hydrogenatomer, de er blevet byttet ud af et bromatom, og så er det resterende H og det resterende brom, de går sammen og danner et nyt produkt, som vi også kan skrive sådan her.
Og det er præcis det samme, vi skriver heroppe bare med strukturformlen. Og så går vores brun ind og erstatter en plads for hydrogen. Og det herovre, det må så være vores PBR, det må være vores nye reaktionsprodukt. Og det har vi så målt pH-værdien på med et indikatorpapir. Og vores pH-værdi viste, at den var på 3. Og hvis et produkt har pH-værdi på under 7, så er den sur, og hvis den er over, så er den basisk. Så vi må konkludere, at det er en syre, der er blevet dannet, som så er HBr. Ja. Vi kunne også give et kvalificeret gæt på, at det her nok er en syre, ud fra hvis vi kigger på salpetersyre, så kan vi se, at de ligner hinanden rigtig meget, så derfor så kan vi også give et kvalificeret gæt på, at det sandsynligvis er en syre, hvilket vi så fik bekræftet, da vi målte pH-værdien. Nu skal vi så til at undersøge vandfasen, der ligger nede i bunden, så derfor så tager vi tanfasen op med en engangspipette, og så tilsætter vi sølvnitrat. Til vores fase. Og når vi så tilsætter det, så danner der sig sådan en hvidt bundfald nede i vores reagensglas. Og så kan vi lave en fældningsreaktion ved hjælp af ionskema. Så kan vi tage vores først vores syre på plus-ionen plus bromionen og plus vores sølv plus nitraten. Hvis vi så lige tager og undersøger, så kan vi lige opskrive et reaktionsskema, hvor vi så kan se, at det bliver til hydrogennitrat og sølvbrun, som er solid. Det kan vi også se på, at det er tungt opløseligt, fordi der danner sig det her faste bundfald nede i bunden. Her kan vi så se, at når vi blander ionerne, vi kan se, om det er plus eller minus, om det er negativt eller positivt, ud fra det periodiske system, fordi de vil jo alle sammen gerne ligne ædelgasserne, så derudfra kan vi se, om de afgiver eller skal have protoner. Og når man så, de vil gerne være sammen i par, så de ligesom bliver neutrale, så de bliver blandet sammen, og så bliver de til en neutral formelenhed. Så kan vi så opskrive et fuldt reaktionsskema uden ionerne, hvor vi har vores hydrogenbromid plus vores sølvnitrat, som hydrogenbromid, som er flydende, plus vores sølvnitrat, som også er flydende. Og det bliver så til sølvbromid, som er solid, plus hydrogennitrat, som stadig er flydende, så det ligger bare nede i vores væske og flyder rundt. Yes. Så til sidst, for at give en konklusion, så kan vi se, at vi kan se, at heptan kan reagere med lys og ikke mørke, så derfor så kan vi konkludere, at vi skal have noget lys til stede for, at en alkan kan reagere. Og i det tilfælde reagerer den så med brun.
Og derfor så bliver der så dannet et nyt produkt, som så er den her syre.